til ADH TV. Mit navn er Morten Valør, og jeg skal vise jer en lidt gammel vårflue, som jeg har brugt i ganske mange år. Det er et mønster, som egentlig oprindeligt stammer fra USA og bliver kaldt Bullet Head Mottler, og det eneste jeg egentlig har gjort er at gøre den lidt mindre og bruge den så som en vårflueimitation i stedet for. Jeg binder den primært i størrelse 10-18 og har puttet et par gummiben på, bare for at det ligesom skal få lidt moderne islet. Så se hvordan jeg laver den. Fluen jeg skal binde nu er en lille vårflueimitation. Det er faktisk et mønster jeg har brugt i rigtig mange år og har fulgt mig på mange fisketure. Den version jeg skal binde her er med gummiben. Jeg laver den både med og uden gummiben, men det er en gummibensvarianten, der bliver til den her lille video her. Krogen jeg bruger, det er en Tjemco 200R. Det kunne egentlig også være en streamerkrog. Jeg kan godt lide, at den har lidt bøjning i krogskaftet. Det ser mere vårflueagtigt ud. Tråden er bare en tandfarvet bindetråd. Og der vil jeg gerne lidt ned i krogbøjningen, inden jeg starter med dubbingen. Så lige det, fordi så får den lidt den her, skal vi sige, form, som en vårfluekrop egentlig har. Dubbing jeg bruger, det er en ganske almindelig syntetisk dubbing, super fine. Man kan også bruge andre, Fly-Rite for eksempel, eller hvilket som helst anden tørfluedubbing. Og bruge den farve, som man nu synes, der lige matcher de vårfluer, man har i sit fiskevand. Jeg laver sådan lidt aflang pølse her af dubbingen, som jeg ligger rundt om tråden. Og det er vigtigt her, at man hele tiden arbejder med dubbingen, så at man presser eller ruller dubbingen på tråden i den samme retning hele tiden. Og selvfølgelig gerne sådan, at ens dubbingtråd er lidt taperet, det vil sige tyndest herop nærmest krogen, og så bliver den tykkere og tykkere hernede over. Det gør, at når man tørner det som krop på fluen, så får man den der fine tapering. Så skubber jeg bare dubbingen op til krog, og så tørner vi. Så er det, jeg er blevet så gammel, jeg er nødt til at have mine briller på her, for at se, hvad jeg laver. Se, at det nu også bliver så godt, som jeg gerne vil have det. Hjælper dubbingen lidt på vej med min venstre hånds pegefinger, så det lige så hele tiden har lidt styr på, hvor dubbingen glider hen. Sådan der et tørn. Jeg har brug for, at der cirka er en 4-5 mm fri plads heroppe ved krogøjet, fordi der skal have hjortehåret lagt ind. Og det er rarest at gøre det på et helt jævnt og glat underlag. Så jeg er nødt til at trække resten af dubbingen her af, så vi har den ikke kommer for langt frem. Så cirka 4-5 mm, det er hvad jeg har brug for her. Vingen på den her flue, det er nogle CDC dubbingfibre i en mørk farve. Igen her kan man variere lidt afhængig af, hvad det er for en vårflue, man ønsker at imitere. Jeg bruger store sorterede fjer for at få så lange fibre som muligt, og lægger 2 fjer oven på hinanden for at få den rigtige mængde. Man kan selvfølgelig godt gøre det her i en klemme af en eller anden slags, men det er nu lige så nemt bare lige at tage det mellem tommel og pegefinger og så klippe så tæt på stammen som overhovedet muligt her. Eller stammerne, for der er 2 fjer oven på hinanden. Og så bare samle bundet her. Der ryger nogle enkelte fiber af her, men det gør ikke så meget. Det jeg lige gør her, det er, at jeg hiver de fiber ud, som er alt for lange. Der er nogle af dem, som er næsten 5 cm lange, og så lang skal vingen jo ikke være. Så træk de længste ud. Så kan man lige kigge, om det nu passer længdemæssigt. Ja, det er ikke helt ved siden af. Man kan selvfølgelig bruge mange andre materialer til vingen her. Man kan også godt bruge polygarn, for eksempel, og fordi så kan man få sådan endnu mere afklippet vinge og mere markant vinge. Men jeg synes nu, at CDC-fjer faktisk gør det rigtig fint. De har også en vis flydeevne i sig selv. Og en anden ting er også, at
altså det gør, at man får en flue, som udelukkende er lavet af naturmaterialer, og det synes jeg er lidt tiltalende faktisk. Og en anden ting er også, at CDC-fjeren i sig selv ikke er specielt tung, så den har sådan flere gode fordele. Læg mærke til, at jeg stadigvæk har en 2-3 mm her længst fremme, som er helt glatte, uden noget materiale på, og det er det, jeg har brug for nu. Fører min bindtråd hen, så den hænger cirka 1 mm bag ved krogøjet, og det er så her, hvor jeg skal fastgøre hjortehåret. De hjortehår, jeg bruger til den her flue, det er nogle meget fine hjortehår. Det må ikke være for kraftige fibre, for så bliver fluen for voldsom at se på. Det skal være sådan en tyndfibret hjortehår. Den her type hedder short and fine. Man kan simpelthen også godt finde en andet hjortehår. Det kan også være rådyrhår faktisk. Fungerer rigtig, rigtig fint. Så tager man en lille bund af det. Klipper af helt inde ved skindet. Sådan. Så er det vigtigt, at man lige får fjernet de her små hår, som sidder nede i bunden af hjortehårene. De er på i alt hjortehår. Dem skal man lige have væk, inden man binder det ind, for ellers så bliver resultatet altså ikke det samme. Så den anden lille detalje nu, det er, at jeg skal egentlig binde det her ind med holde det med min højre hånd. Og lige nu har jeg jo det her bundt hjortehår i min venstre. Så jeg skal have flyttet bundet herfra over i den anden hånd. Det gør man egentlig relativt nemt ved bare at tage tommelfinger mod tommelfinger, og så har man det over i den anden hånd. Det kræver lidt øvelse, men et par gange eller 3, så har man styr på det. Næste del, jeg har brug for her, det er, at jeg skal måle. Altså det, der skal ske, er jo, at jeg skal binde hjorteøjet ind, så det peger ud over krogøjet, og så skal jeg presse det bagud. Det vil sige, at den længde hår, jeg har, der peger ud over krogøjet, skal ikke være længere, end at den passer nogenlunde med længden på bagkanten af fluen her. Så sådan nogenlunde et øjemål her. Ja, det passer nogenlunde. Tager jeg saksen. Her er en anden udfordring, man lige skal vende sig til, det er at klippe med venstre hånd. Det er ikke så nemt, som man tror, men det kan lade sig gøre. Sådan. Ligger man hjortehåret her. Ligger to helt løse tørn rundt om bundet her. Sådan der. Så kommer det der hele tricket i den her flue her. Hvis jeg bare gør det her langsomt nu, så vil det ende med, at de her hjortehårsfiber sidder på en af siderne, eller i hvert fald ikke bliver jævnt fordelt hele vejen rundt. Det er vigtigt, at man laver det her med en vis hastighed. Så når man laver det her, så skal man gøre det hurtigt. Så nu er det fuldstændig jævnt fordelt hele vejen rundt, ligesom en sol vil være. En god jævn fordeling. Og det gør, at fluen bliver pæn, når man presser hjortehårene bagud. Inden jeg presser hjortehårene bagud, så vil jeg lige fjerne lidt af bunden af hjortehåret her. Så jeg trækker lige alle fibre fremad. Flytter selvfølgelig lige min vindtråd ned, så den hænger det rigtige sted her. Sådan. Så kan jeg lige med lidt forsigtigt med min saks lige klippe lidt af det her af. Jeg behøver ikke klippe det hele af, fordi det fungerer også som en slags flydemiddel for fluen, men jeg må lige godt have nogle af de her små fibre væk. Så det eneste mangler at gøre her, det er egentlig at presse hjortehårene bagud. Og til det bruger jeg et sugerør, ganske almindeligt sugerør. Et efterladenskab fra en af børnenes fødselsdage her. Det fungerer egentlig helt perfekt som fluebindingsværktøj. Man kan selvfølgelig også godt bare bruge sine fingre, men det er faktisk lidt nemmere og giver en lidt jævnere og pænere fordeling af hårene at bruge sugerøret her. Sådan. Så tror jeg, vi er der. Ligger et par 3 tørn, og så strammer jeg til. Får mig sådan en fin lille tæt hoved her. Selve mønstret her er egentlig det er ikke et mønster, som jeg har hittet på. Inspirationen kommer fra en gammel flue i USA, som hed Bullet Head Modeler. Så hvis man ikke kan kalde den her noget, så kan man bare kalde det enten en lille Bullet Head Modeler, eller man kan kalde det måske en Bullet Head Caddis eller sådan noget af den stil. Jeg synes, det er en elegant måde at lave en vårflue på.
Fluen er i princippet, kunne være i princippet være færdig nu. Sådan har jeg fisket den i mange år, bare som den er her. Men med tilkomsten af alle de her forskellige gummiben, så også i nogle tykkelser, som kan anvendes på små fluer, så giver det en lille ekstra detalje på fluen at kunne binde sådan nogle ind. Jeg fjerner lige nogle af hårene her under, så fluen lander rigtigt hver eneste gang, den lægger sig på overfladen. En anden ting, der er med den her flue, er, at man kan, når man fisker den, fordi den har det her bullet head, så gør det faktisk, at man kan få den til at dykke og komme op igen. Og det synes jeg personligt er en fin lille detalje, hvis man har en fisk, der er lidt tricky og ikke rigtig vil gå op og tage fluen ordentligt. Så er det sjældent, de kan lade den være, når man lige trækker i forfanget eller i linen, så at den dykker og så kommer op igen. Det er en fin lille detalje. Så nogle små, tynde nymf gummiben her med striber på. Det er jo lige meget, tror jeg. Det er nok ikke nogen fisk, der lægger mærke til. Men jeg vender lige stikket her, sådan, eller drejer lige stikket, så jeg kan binde den ind på hver side. Bare lige med 2 tørn. Sådan der. På den ene side. Vender om. 2 tørn. På den anden side. Sådan her. Så kan jeg lige tjekke, om det hele sidder rigtigt. Det ser nogenlunde fornuftigt ud. Og så kan man lige sådan låse det med 2 tørn til. Mere skal der ikke til. De er så tynde, de her gummiben, at de ødelægger ikke noget med fluens flydeevne. Man skal selvfølgelig ikke lade dem alt for lange, men sådan nogenlunde passende. Jeg kan godt lide, at dem, der stritter fremad, er lidt kortere på det her mønster, så dem der er altså relativt korte. Og så kan dem, der stritter bagud, blive lov at være lidt længere. Og gøre det med et par halvstik her. Sådan der. Fint færdig. Det eneste jeg behøver at gøre nu, det er lige at give den et par dråber lak. Og så er det ellers bare ud at fiske med den. Fisk den aktivt i overfladen. Vårfluer, der klækker eller lægger æg, er aktive, så det må jo den her flue også godt være, når den bliver fisket. Så giv den tilført lidt liv med stangspidsen eller under indtagningen. Det gør den kun endnu mere tillokkende. Det var det.